Rumlige Midte er et projekt, der skal skabe jobåbninger for folk på kanten af arbejdsmarkedet til gavn for borgere og virksomheder i Region Midtjylland. I dag står mange mennesker uden for arbejdsmarkedet. Det er både skidt for den enkelte, for virksomhederne og for samfundet. Dem, der er uden for arbejdsmarkedet, vil gerne være en del af det fællesskab, som en arbejdsstyrke er. Det kan være en hård nød at knække at stå udenfor. Har jeg ikke de rette kompetencer? Er jeg ikke god nok? For det andet er der mange virksomheder, der efterspørger arbejdskraft. Ved at få flere i den rigtige retning ind på arbejdsmarkedet, kan vi på den måde hjælpe virksomhederne. Endelig er der også et samfundsøkonomisk aspekt. Det koster nemlig den enkelte kommune mange penge, når store dele af befolkningen ikke er i arbejde. Det skal der gøres noget ved. Derfor støtter Vækstforum, Regionsrådet i Region Midtjylland og EU Social Fond projektet Rumlige Midt med 40 millioner kroner over de næste 3 år. Og det overordnede formål er netop at flytte borgere væk fra offentlig forsørgelse og ind på arbejdsmarkedet. LO er blevet valgt som tovholder på projektet. Det betyder i praksis, at LO-sektionerne i Region Midtjylland har ansvaret for at drive og gennemføre projektet. Det er helt naturligt for LO at påtage sig den opgave, for det er LO's DNA at kæmpe for gode jobs til alle. Sekretariatet for Rumlige Midt ligger i Aarhus. I projektet kommer vi blandt andet til at arbejde med disse 4 områder. Indslusningsforløb. Rumlige Midt har mulighed for at støtte individuelle forløb for 600 borgere på kanten af arbejdsmarkedet. Det skal foregå via det, vi kalder indslusningsforløb. Lad os se på et eksempel. Hvis en kommune ønsker at afprøve et nyt tiltag, det kunne for eksempel være, at man vil afprøve et længere forløb for en given målgruppe i forhold til det, man plejer. Eller afprøve et nyt koncept og tilføje mere kvalitet i forløbet. Så kan kommunen søge om at få det finansieret hos Rumlige Midt. På den måde kan kommunen få afprøvet nogle nye metoder, som kommunen ellers ikke har midler til. Håbet er, at der bliver udviklet nye, effektive løsninger. Virksomheders sociale ansvar. Vi vil gerne motivere flere virksomheder til at lave jobåbninger. Virksomhederne er en vigtig medspiller, fordi det er dem, der i sidste ende skal tage imod målgruppen. Vi samler et virksomhedsnetværk i hvert område, der består af foregangsvirksomheder, der er vant til at tage et socialt ansvar. I projektets levetid skal de hjælpe med at inddrage mindst 220 nye virksomheder. Nye erfaringer og metoder. Vi håber, at projektet giver erfaringer, der kan skabe nye metoder og værktøjer i forhold til at få målgruppen i arbejde. Disse nye metoder vil derefter kunne bruges af aktører på beskæftigelsesområdet i hele landet. Og det vil måske betyde, at man ændrer praksis til glæde og gavn for den enkelte borger, kommunens bundlinje og virksomhedernes vækst. Socialøkonomiske virksomheder. Rumlige Midt vil skabe bedre rammer for de socialøkonomiske virksomheder. Denne type virksomhed er en væsentlig brik i forhold til at få flere borgere på kanten af arbejdsmarkedet i beskæftigelse. Socialøkonomiske virksomheder har ofte andre muligheder til at rumme folk på kanten end ordinære virksomheder. Derfor vil Rumlige Midt skabe et regionalt netværk for kommende og eksisterende socialøkonomiske virksomheder, hvor man kan spare med andre og drøfte de udfordringer, man har som social iværksætter. Der vil også blive udlært mindst 7 socialøkonomiske rådgivere i regionen. Rumlige Midt har til formål at skabe vækst og glæde for både borgere på kanten af arbejdsmarkedet og virksomhederne her i Region Midtjylland. Vi håber, at du kan se mulighederne.